Hej og velkommen til endnu et afsnit af Drastrup har det for fedt. Vi er nået til episode nummer 6. Og som du kan se, så har jeg taget dig med udenfor i dag, fordi at vi står lige nu på kanten af august måned. I morgen er det den 1. september, og det er simpelthen så skønt og dejligt vejr. Denne her sommer 2024 har jo ikke ligefrem budt på mange sommerdage, så når det nu endelig er så dejligt vejr, så tænkte jeg, at afsnittet sagtens kunne blive optaget herude i virkeligheden. Se, det er jo ved at være lidt tid siden, at jeg er blevet opereret. Så i det her afsnit, der synes jeg, at jeg vil kort prøve at gennemgå mine oplevelser i de her snart 9 måneder, som der er gået siden, at jeg ligesom skulle begynde at leve det her lidt anderledes liv, hvor jeg har noget mindre mavesæk. Men inden at jeg lige fortæller dig om det, så er der lige en enkelt ting, jeg gerne lige vil adressere. Det er nemlig sådan, at der er et par enkelte, der har kontaktet mig og spurgt, om de måtte have lov til at dele denne her serie med andre, som måske overvejer at få lavet operationen, eller måske har brug for at søge hjælp i det sted, de er i forløbet. Og ja, endelig. Det er hele formålet med, at jeg laver det her, det er, at vi kan vidensdele, og jeg kan fortælle om min version, og du så enten som nyopereret eller som en, der overvejer til operation, kan tage dine overvejelser eller måske få stillet nogle af de nysgerrige spørgsmål fra en type som mig. Og det her er det meget, meget vigtigt at understrege, at jeg skal ikke promovere at få det gjort eller ikke gjort. Det er helt sikkert et valg, man skal tage individuelt. Da jeg var i gang med at overveje at få lavet den her operation her, der søgte jeg jo viden mange steder, og jeg manglede lidt viden fra sådan en person som mig. Så derfor så synes jeg, at det manglede i markedet. Men det er også vigtigt for mig igen at understrege, at det er virkelig individuelt. Det er individuelt, hvordan man oplever det. Det er individuelt de komplikationer, du kan have, og det gode, der kommer ud af det. Og når det så er sagt, så har jeg også tænkt lidt over, at det måske er et rimelig ømt emne, forståeligt nok for mange, at snakke om det her med vægt og det her med operationer og så videre. Og jeg vil stadigvæk opfordre til, at hvis du har et spørgsmål, hvis der er noget, du overvejer, hvis der er et eller andet, så er du velkommen til at skrive en kommentar. Men du er også velkommen til at skrive en mail, hvis det er, at du ikke lige synes og føler for, at der er andre, der skal kunne læse det, du spørger om. Så skriv til mig, det er du meget, meget velkommen til. Min mail er lagt i beskrivelsen lige her nedenunder. Så er det tid til at forklare lidt om, hvordan jeg ligesom har levet her de sidste mange måneder. Lige da jeg blev opereret, der var jeg meget fokuseret på, om jeg kunne komme til at spise det samme igen, som jeg kunne engang. Og et eller andet sted er det jo forståeligt nok, fordi ens hjerne har jo været vant til, at det at være mæt er forbundet med, at man bare skal stoppe hovedet. Så det var en utrolig udfordring for mig, det her med, at maven sagde nej, efter jeg havde taget et par bidder. Så var det, stop, kan jeg ikke mere. Og en del i det lå i, at simpelthen teknikken til at spise mad, den skulle jeg lære forfra. Jeg skulle simpelthen lære at tage mindre bidder. En ret sindssyg ting, som jeg hurtigt satte i relief, var, at jeg kan have mere mad inde i min mund, end jeg kan have i min nuværende mave. Så det skal man jo lige huske at have med. Så rigtig, rigtig mange måneder gik simpelthen bare med at træne mig op i det her med at spise stille og roligt. Og jeg vil faktisk sige, at det gik hurtigere med at acceptere det, end jeg troede, og end jeg frygtede, at det ville gøre. Særligt i sociale sammenhænge har det faktisk i stort set ikke rigtig været noget problem. Det største problem i det var sådan set hele tiden at skulle snakke om det, og folk, man sådan er omgivet af, tager unødigt hensyn til en. I hvert fald for mit vedkommende blev sådan noget, jeg skal ikke være til gene, eller hvad man skal sige, så jeg klarer det nok. Og der var det egentlig det største fokus, at folk de holdt lidt øje med mig, at jeg virkelig ikke spiste særlig meget, og alle de her ting. Jeg lærte hurtigt, at det her med at have tom mave, og så bare skulle spise et eller andet, det var dømt til at gå galt, fordi så kom jeg simpelthen til at proppe mig. Jeg er nødt til at være super opmærksom. Det er jeg i øvrigt stadigvæk i dag. Altså, jeg er nødt til at tage en bid, og så koncentrere mig om at spise, og koncentrere mig om at synke. Stille maden fra mig, kigge lidt på maden og mærke efter, er jeg egentlig mæt. Fordi mit gamle mønster, og det kan du måske lidt genkende til, som normal, uden operation,
jeg stoppede noget, jeg tager en bid, stopper noget i munden, tykker. Imens jeg tykker, så er jeg sådan set klar til at proppe en ny bid ind i munden. Så når jeg synker, så er der skovlet en ny bid ind i munden. Og det duer bare ikke, når pladsen den er trang, fordi at den tid, hvor at, så har jeg sunket noget, og det er måske det sidste, der kunne være der, så er det altså ikke så godt, at der allerede ligger noget i skuffen og i gang med at blive tykket på, fordi så vil det jo være for meget. Og resultatet af det, jamen det er, at man simpelthen for det her harske spyt, der kommer i systemet, fordi at nu siger den, der er for meget, og så det får man så op, og det er sådan, den milde advarsel om det, at det her, jeg er ikke læge, vel, men jeg tror, kroppen den genererer en masse mundvand og en masse savl, for ligesom at hjælpe med at tykke på maden nede i maven, eller for ligesom at blødgøre maden nede i maven, og det er sådan første signal på, at nu er det været for meget, fordi nu er lige pludselig ikke plads til det dernede også, så det får man op i munden, og så begynder det tyndespyt at komme, og så til sidst, så slår systemet altså i bakke, og det er altså sket nogle gange, desværre. Men jeg vil sige, at man lærer det hurtigt, og det gik egentlig relativt hurtigt med at lære at begrænse sig madmæssigt. Der var stadigvæk et lille ønske for mig om, at jeg kunne spise den mængde, jeg kunne engang. Men jeg vil sige, efter de første par måneder, så var den trang sådan set egentlig væk. Og jeg skal ikke lyve, når jeg siger, at de første måneder, der kunne jeg godt nogle gange gå i seng og tænke, hvad har jeg dog gjort? Det her, det var den største fejl, jeg nogensinde i mit liv har foretaget mig. Men jeg tror også, det simpelthen var fordi, at min hjerne var i underskud af alt for meget mad, og skulle nu leve med det her, og kroppen skulle lige stabilisere sig. Og der gik ikke mange måneder, så kunne jeg godt mærke, at det her, det var den helt rigtige beslutning. En gennemgående tema, der faktisk har kørt, og der irriterer mig en lille bitte smule, som man måske skal have i mente, det er, at jeg har stadigvæk lidt svært ved en gang imellem at kunne tolerere det her. Altså når man spiser, at jeg måske kommer til at spise lidt for hurtigt. Og det giver lidt pres nede i min mave. Men det har udlignet sig rigtig, rigtig meget. Så for nu er det stort set ikke et problem for mig. Og jeg vil sige, der er ikke det, jeg ikke kan spise. Jeg kan sådan set tåle alt, hvad jeg kunne før også. Men jeg vil sige, der er nogle ting, som jeg skal prøve at undgå, hvis jeg godt kunne tænke mig at have lidt mere varieret. Det er for eksempel brød. Brød er noget, jeg har været rigtig glad for, men det er simpelthen blevet en fjende for mig nu, eller ikke en fjende, men det er i hvert fald en fætter, jeg skal passe en lille bitte smule på. Igen, fordi at når du spiser brød, det fylder ikke så meget, men når det kommer ned i maven, og maven begynder at arbejde på det, så vokser det. Og så er der altså ikke særlig meget mere plads til alt muligt andet. Så jeg skal passe rigtig, rigtig meget på med at spise brød, hvis jeg gerne også skulle have noget af alt det andet. Og det vil man jo gerne. Man vil jo gerne have lidt kød, man vil gerne have nogle grøntsager, man vil gerne have lidt kartofler osv. Så derfor så vælger jeg som oftest brødet fra helt, for netop at kunne få lidt af det hele. Jeg har som sådan ikke haft nogen men. Jeg kan godt mærke, at jeg har været presset i perioder, og der har været perioder, hvor jeg virkelig har været nede på mit overskudsniveau og sådan nogle ting. Og det er helt sikkert, fordi kroppen den jo selvfølgelig taber sig, og det er også fordi, at der er nogle mineraler og nogle balancer og sådan nogle ting, der lige skal være helt, helt okay. Jeg er ikke blevet testet sådan grundigt endnu. Til december skal jeg til sådan en årskontrol, og så kan jeg jo måske fortælle lidt mere om, hvordan det er gået. Men sådan generelt har jeg faktisk klaret frisag 7-9-13 og bank under bordet og BT. Og herre, så har jeg faktisk klaret relativt frisag med men. Og vægten har sådan set været nedadgående støt. Jeg kunne måske godt ønske mig, at det var lidt hurtigere, men det går i hvert fald den rigtige vej. Og dog. Fordi inden for den seneste måned eller sådan, der er det faktisk begyndt at gå så godt med mit madindtag, og mit madindtag er blevet så normalt, at jeg faktisk er gået hen og taget på. Og jeg ved godt, hvor fejlen ligger, men jeg synes, vi skal snakke om det i episode 7, som kommer snart. Så alt i alt for at runde op, så har det været skide hårdt
i de her måneder, der er gået efter operationen. Men det har også været sindssygt spændende, og jeg har lært, at det her med maden og alle de her ting, som jeg frygtede inden operationen, kom jeg nogensinde til at leve normalt igen. Det kan jeg så sige, det gjorde jeg. Men jeg kan også sige, at udfordringen og den nemme vej til vægttab, det var det her overhovedet ikke. Rejsen er kun lige begyndt, og nu skal jeg virkelig tage mig sammen for at simpelthen smide flere kilo. Jeg er måske halvvejs nu i mål med de kilo, jeg gerne vil smide. Nu er jeg blevet sat lidt tilbage, skal vi sige 8 kilo. Ja, jeg ved det godt, det har været en god sommer, men dem skal jeg selvfølgelig også nok få med. Afslutningsvis vil jeg sige igen opfordring. Hvis du har nogle idéer til, hvad vi skal snakke om, hvis der er noget, du gerne vil vide, hvis der er et eller andet, du gerne vil høre om, jamen så er du velkommen. Det vil jeg så, som sagt, i kommentarerne allerhelst. Selvfølgelig også velkommen på mail, hvis du gerne vil være lidt diskret og ikke lige synes, at alle skal læse med på dine spørgsmål. Eller gå ind på min Discord. Er du så teknisk, at du kan finde ud af det, så hop derind også. Det er så hyggeligt. Vi sidder derinde og skriver lidt frem og tilbage. Den er godt nok meget stille, for jeg får den ikke brugt. Nok mest af alt, fordi vi er ude og nyde det gode vejr. Men hop du endelig ind. Der er nogle muligheder nede i beskrivelsen i hvert fald. Og ellers så læg en kommentar, et like, du ved. Det er også kærkommen, du kender. Du kender hele ramsen garanteret, hvis du er lidt færm på YouTube. Tusind tak, fordi du kiggede med, og på gensyn. Og så husk, det var der en AI, der fortalte mig som tagline, intet er for fedt til forandring.